Kom så, er vi der? Ja, klar. Game design, animation, trick 7 og værsgo! Life is a game, you just have to roll the dice. Var det fint, eller hvad? Prøv, jeg skal bare lige se de her øjne her, om der er ild her. Ja! Ja! Er vi der? Yes, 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 det er godt! Okay. Et godt liv er et langt sidequest. Lidt mere indlevelse måske. Ja. XP kommer ikke til at stå stille. Kærlighed er ligesom multiplayer på hard mode. Prøv nu. Ja. Indlevelse, patos. Vi har den. Vi er der. Venskab er det bedste loot. Når du dør i Dark Souls, prøver du igen. Hvorfor ikke i livet? Du kan ikke gemme fremtiden, men du kan love fortiden. Du skal lige level up, kom så. Mere energi. Yes, kom nu, mere indlevelse, kom nu. Får jeg så mere løn, eller hvad? Løn? Den største boss er altid dig selv. Man kan ikke rage quit familie. Ej, det giver jo overhovedet ikke mening, det her. Altså, vi bliver nødt til at prøve noget mere simpelt. Kan jeg prøve at finde på noget selv, eller hvad? Prøv. Elsker du også spil? Så tag et halvt år på Vallekilde Højskole og prøv dig selv af som game designer. Den 4. januar åbner vi linjen Game Design og Animation. Så tjek vallekilde.dk/gamedesign ud. Og hey, så håber jeg, vi ses. Det fungerer da. Men det var også lidt kedeligt. Et take mere! Yes, okay.